Hej, jeg hedder Line, og jeg lærer som kranmekaniker ved Stihold i Aalborg. Har du gået med tanken om måske at blive mekaniker, men er lidt i tvivl om, hvad sådan en kranmekaniker laver, så kan du følge med her i videoen og så se, hvad jeg arbejder med til daglig. Her har vi en sneplov, og på sneploven der monterer vi en hydraulikstation, og vi monterer slanger, og vi monterer lys på. Sådan at når chaufføren han sidder inde i lastbilen og kører, så har han fjernbetjening, hvor han kan styre sneploven. Her har vi en skraldebil. Og nu når vi får en ny lastbil ind, så skal der monteres noget lys og noget værktøjskab og noget. Og vi har blandt andet også monteret det her gummi til at kunne beskytte lygterne. Når så bilen den kommer ind og skal have lavet eftersyn, så går vi hele bilen igennem og kontrollerer, at der ikke er nogen ting, der er gået i stykker. Vi sikrer os, at der ikke er noget, der er knækket. Vi sikrer os, at lys det virker, og vi sikrer os, at hydraulikken virker, som det skal. Er der så en slange, der er utæt, så skifter vi den. Er der noget lys, der ikke virker, så skifter vi eventuelt lampen eller fikser den ledning, der nu end er knækket. Og er der noget, der er knækket, så svejser vi det. Her har vi en kran, og måden, som en kran her den virker på, det virker hydraulik. Grundprincippet bag hydraulik er, at man har en pump, som sender olie ud igennem slangeren op til cylinderen. Når så kammeren inde i cylinderen bliver fyldt med olie, så kører stemplerne ud, og så kan kranen køre. Nogle af de ting, vi typisk laver på dem her, det er, at vi skifter slanger, vi ompakker cylinderen, og vi skifter cylinderne. Er der nogle komponenter, der er stykker eller slidte, så udskifter vi. Jeg håber, videoen har givet indblik i, hvad vi laver her ved Stihold Hydraulik, og at det måske kunne være inspiration til valg af uddannelse.